I dag der skal vi op og rate 2 lejligheder. Nu er vi fremme ved Allégade, og placeringen det er altså en 10 ud af 10. Så sidder vi i stuen. Den kan da ikke få andet end 10 ud af 10. Pisselækkert badeværelse. Mangler måske lige et badekar. Så 8 ud af 10. Det er altså spændende det her. Lyst værelse. Pisselækkert. 10 ud af 10. Videre til næste. Skal vi ikke lige have en is på vejen? Nu rater vi Emil Boysens Gade. Okay, den her, den er altså virkelig lækker. Badeværelset i den her lejlighed er lidt mindre end det andet, men stadig lækkert, så 7 ud af 10. Stort og moderne køkken, det er en 10 ud af 10. Stort værelse. 8 ud af 10. Nå Nicoline, fortæl hvilken du synes, der skal vinde. Jeg er nok mest på Emil Boysens Gade. Det var det køkken. Jeg er nok mere på Allégade. Der synes jeg, beliggenheden var god og kæmpe stue. Nå Johanne, det var nu afgjort. Derfor skal I skrive i kommentaren, hvad I synes.